Den er god nok. Det er mig fra de aktive. Det med jakke, det havde jeg regnet med at jeg ville blive. Jeg står blandt damer, stakker penge og skyder med champagne i proppen. Mere skal der ikke til, hvis vi vil nå toppen. Hey, det er mig den anden fra de aktive. Jeg svarer dig ikke, pige. Du behøver ikke blive ved med at skrive. Min mentalitet forstyrret af mit misbrug. Men hvis vi bliver på toppen, er der ikke tid til at tage det med ro. Smider ind med hurtige briller, der er dyrere end dit hus. Flipper din dame bagfra, imens jeg bunder min juice. Smider hende ud kort efter med hjertet knust. Hun spørger hvordan hun kommer hjem, hun må betale for en bus. I vidste hvem I var, nu ved I hvad vi står for. Du gør det mindste mod mig, jeg gør dig til mit offer. Hurtige briller på, skrål, Elsa der på. Fidget spinner i hånd, så skal det hele nok gå. Jeg fidget spinner en dame. Ja. Synes bare lige vi skulle have det på det rene. Ja. Din dame er min største fan. Ja. Din dame er blevet til min dårlige van. Vi drukner i penge. Vi drukner i Capri-Sun. Damer på lær, de aktive står i front. Hey pige, jeg har lige noget jeg gerne vil sige. Jeg ved godt at du kunne tænke dig at blive. Af alle de ting du har prøvet, har jeg været det bedste. Bliver jeg nødt til at gå, jeg skal videre til den næste. Nogen siger at det er nemt at være kendt. Jeg synes faktisk at det er rimelig slemt. At spinde din dame, at producere musik. Det er en smule svært at nå det hele, ikke? For mange penge på min konto. Flere penge end jeg kan nå at bruge. 6 cifre på min saldo. Bruger dem alle sammen på Capri i Netto. Capri gør mig aktiv fra toppen til bunden. Puff, puff, pres morgen, middags, aftenstunden. Capri-Sonne, hurtige briller og din dame. Gid man kunne få Capri-Sonne ud af hagen. Vi drukner i penge. Vi drukner i Capri-Sonne. Damer på lær, de aktive står i front. Kunne du tænke dig en øl? Nej. Troede vi var enige om at øl ikke er sejt. Her, tag en Capri. Det med øllen må du opgive. Øl er for de små. Kun Capri er for de aktive. Nummer 1 på YouTube fra dag 1. Jeg ville lyve hvis jeg sagde at det ikke var fedt. Der er jo ikke mange der opnår sådan noget stort i livet. Alligevel tager vi det klart for givet. I kan drikke alt det Capri vil. Køb et par hurtige briller hvis I tror det er det der skal til. I kan lege for evigt med jeres fidget spinner. Men i sidste ende er vi de eneste vinder.